Hej og velkommen til dinting.dk. Jeg hedder Jakob. I denne her video der vil jeg fortælle jer om vores Donald Pillow-puder. Og i den her der er det den originale hovedpude. Den originale er i lidt i familie med vores premium-puder, som vi også ser lidt herovre. Og den svarer meget godt til den gode gamle pude, som der mange kender, der hedder Serenity. Donald Pillow har selvfølgelig udskiftet lidt på deres puder hen ad vejen, men der er mange, der kender Serenity-pude som den traditionelle Donald Pillow-pude. Og der er mange, der har i årene efter den udgik desværre, der er der mange, der har spurgt, om man stadig kunne få den. Det har man desværre ikke kunnet, men nu har de lavet den her ekstra bløde originale pude, som svarer rigtig godt til Serenity-puden. Så har du haft en gammel pude, som du har sovet med i rigtig mange år, jamen, så kan originale puden her sikkert hjælpe dig rigtig meget. Enten den, eller også den, der hedder Premium i den lave udgave. Ens for den her, som de andre puder, det er, at Donald Pillow-puden, den kan vaskes. Maskinen vaskes ved 60 grader, og den kan tørretumples. Og man anbefaler, at man vasker den i en fyldt maskine, det vil sige gerne sammen med nogle laner, eller sammen med en anden pude, hvis du har, eller I har to hovedpuder. Så det var lige kort om original